Hej og velkommen til dagens video. I dag vil jeg give dig et pengetip, der igennem de sidste 20 år har sparet mig for, hold nu fast, 156.000 kroner. Hvis du er en lille smule modig, har lyst til at spare nogle penge og er vedholdende, så kan du også spare rigtig mange penge på den lange bane. Og nu er det ellers blevet tid til at klippe til dagens video. Smid gerne et like undervejs. Som du nok kan se, så er jeg gået hen og blevet lidt langhåret her på det sidste, og jeg trænger i den grad til en klipning. Det er i hvert fald det, jeg selv føler, og det er jo ofte noget, vi selv føler og fornemmer, at vi trænger til en klipning. Så er det ligegyldigt, hvad andre siger, at dit hår det er fint, og det er en god længde, og det er bare, hvis ikke det kan sidde, og hvis vinden den altid vivler det rundt, og man synes, det er blevet for langt, så trænger det til en klipning. Spørgsmålet er bare, hvem skal klippe dit hår? Igennem de sidste 20 år, der har jeg selv klippet mit eget hår. Og ja, lad mig bare være hudløs og ærlig og lægge hånden på hjertet. De første mange gange, der var resultatet altså ikke alt for godt. Så derfor kræver det altså en portion mod, hvis du vil klippe dig selv. Og du skal kunne acceptere, at det måske lige til at starte med bliver helt som du tænkte. Jeg vil give dig nogle tips i løbet af dagens video, så du undgår de store fejl, som jeg begik, dengang jeg startede. Jeg startede som sagt med at klippe mig selv, dengang jeg var 15 år. Og grunden til det, det var fordi jeg havde været ved utallige frisørbesøg, hvor jeg synes jeg kom hjem med en frisyre og en hårlængde, som ikke var helt det, jeg gerne ville have. Og ja, jeg har også prøvet at lade min mor klippe mit hår, og selvom hun gjorde sit allerbedste, så var teenageknægten rigtig ofte utilfreds. Undskyld mor. Jeg besluttede mig for at tage styringen over mit eget hår og begynde at klippe mig selv. Og ja, jeg kiggede på mit hår, og ja, der var ikke så meget Google og YouTube dengang, så ja, jeg prøvede at kaste mig ud i det og få det bedste ud af det. Og det var nok også derfor, at resultatet de første mange gange, det ikke helt blev, som jeg gerne ville have det. Men jeg havde viljen til at fortsætte, og jeg havde lysten til at kunne klippe mig selv, når jeg havde lyst, og jeg selv stod til ansvar for resultatet. I dagens video vil jeg vise dig, hvordan jeg igennem mange år har klippet mit eget hår, og hvordan du undgår mange af de fejl, jeg har begået, så du slipper for resultater, der er knap så gode. Måske du sidder derude og tænker, hvordan delen er han kommet frem til 156.000 danske kroner. Det skal jeg fortælle dig. Jeg har ganget en standard herreklipspris på 300 kroner med 26, fordi jeg gerne vil klippes hver 14. dag. Og så har jeg ganget den med 20 år. Og til den hurtige derude, så kan du også regne ud, hvad min alder er i dag. Det første, jeg vil anbefale dig, det er at komme af med så meget tøj som muligt, fordi håret, du klipper af, det sætter sig overalt. Så jo mindre tøj, du har på, jo nemmere er det at børste af, når du er færdig med at blive klippet, og jo mindre hår kommer der til at sidde i tøjet. Ideelt vil være at tage et bad efterfølgende, inden du igen hopper i tøjet, så undgår du, det klør og krasser alle steder, hvilket er en forfærdelig fornemmelse. Og ja, med stor risiko for, at der sidder nogle dygtige, uddannede frisører og kigger med, og synes mit resultat og min klippeteknik og måden, jeg gør det på, den er helt hen i vejret, så er det jo mit eget hår, mit eget liv og min egen kanal, så jeg bestemmer jo selv. Og det vigtigste, det er jo, at vi er glade for det resultat, vi selv skaber. Når det så er sagt, så er der også nogen, der finder stor nydelse og selvkærlighed, og ja, finder det afstressende at tage hen til en uddannet frisør, få lidt dejlig wellness, og det er også helt okay. Pointen er her, at vi vælger selv, og du skal vælge det, du har allermest lyst til. Den her video, den er målrettet til dig, der har modet, lysten og viljen til at prøve det selv, og så kan du altså spare rigtig, rigtig mange tusind på den lange bane. Det første, jeg vil snakke med dig om, det er, at det jo selvfølgelig handler meget om, hvilken frisyr du har, i forhold til, hvorvidt det er en god idé, at du selv kaster dig ud i at klippe dig selv, og hvor nemt det er at lykkes. Har du for eksempel langt hår, har du en eller anden speciel frisyr eller nogle høje krav til, at det skal være perfekt hver gang, så kan det godt være, at du skal læne dig tilbage i frisørstolen og nyde endnu en omgang. Betalt klipning, vaskning, omsorg, hvad du nu får ud af det. Og så er det vigtigt at huske på, at uanset hvilken frisyr du har, så kræver det øvelse, øvelse, øvelse for at blive bedre, ligesom med alt andet. Så spørgsmålet er, tør du? Det næste, jeg vil anbefale dig, det er at sørge for at have noget godt udstyr. Det behøver ikke at være dyrt udstyr. Jeg har selv givet omkring 500 kr. Seddel for mit klippersæt. Noget Philips, uden at reklamere for meget. Og jeg bruger blandt andet en trimmer i siden og i nakken. Og en af de største fejl, den kan du lige så godt få at vide nu, som jeg lavede, det var med en billigere trimmer, som havde afstandskammen, som justerbar. Det vil sige, at man skulle bare dreje på et hjul.
Og det gjorde altså også, at hvis man trykkede lidt for hårdt i siden, mens man klippede, så kunne afstanden godt finde på at hoppe ind. Der sidder garanteret nogen derude, der har prøvet det samme. Og så bliver håret altså ekstremt kort, ekstremt hurtigt. Og det resultat, det er måske ikke lige det, du ønsker. Så derfor vil jeg altid anbefale dig, at du får fat i et klippersæt, hvor der er faste afstandskamme, som du klikker på, så du er sikker på, at afstanden den ikke varierer lige pludselig undervejs. For det ønsker vi ikke. Det samme gælder selvfølgelig for saksen. Sørg for, at det er en saks, der rent faktisk kan klippe nemt igennem dit hår, så det ikke er en, der gør det meget svært for dig at klippe, for så gør du det meget sværere for dig selv at lykkes. Igen behøver du ikke at købe den allerdyreste, men sørg for at få fat i en, der rent faktisk kan klippe dit hår. Når man nu har fundet modet og kastet sig ud i at klippe sig selv, så trænger man jo på et tidspunkt til en skraber. Sådan en skraber. Til lige at skrabe håret, hårkanten, fri. Jeg har en gilet her med et godt skær på, og den gør det også meget nemmere at få et godt resultat i hårkanten til sidst. Et spejl kan hjælpe dig til at tjekke undervejs, er jeg på rette kurs, og i syvende og sidste ende tjek om resultatet det er sådan, som du ønsker. Sørg i øvrigt også for, at du står et sted og klipper dig selv, hvor der gerne er et stort spejl, som jeg har lige her, og god belysning, så du rent faktisk kan se, hvad det er, du laver. Det gør det også væsentligt nemmere for dig at lykkes. Så kom vi igennem de indledende tips og gode råd, og nu er vi klar til at gå til selve klipningen. Når du går i gang med enten at klippe håret eller trimme dig i siderne, så er det vigtigt at huske på, at det er bedre, du tager lidt for lidt, end lidt for meget. Tager du lidt for meget af gangen, så er du nødt til at vente på håret, det vokser ud igen. Og ja, den fejl har jeg også begået. Så hellere at klippe en lille smule af, og trimme en lille smule af, så der er lidt mere længde på, og du siger, at jeg tager lige en millimeter mere eller lidt mere, end at du kommer til at tage for meget. Og derfor vil jeg også anbefale dig, at du løbende tjekker ind undervejs. Brug spejlet godt. Fornem, er vi ved at være der? Er vi der nu? Du skal helst ikke komme der, hvor vi siger, ups, det var for meget. Mit hår, det ønsker jeg personligt, at det er længst fortil, og så bliver det gradvist kortere hen imod nakken. Da jeg startede med at klippe mig selv, der klippede jeg ikke bare nakken, som jeg fortæller dig, jeg gør nu. Der havde jeg arrangeret forskellige spejle, så jeg kunne kigge ind i et spejl, fange et andet spejl og se, hvordan jeg klippede mig i nakken. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager det mere på sådan en føling. Jeg har en fornemmelse af, hvad det er, jeg laver, og så tjekker jeg løbende med spejlet ind imellem. Har jeg fået klippet det af, som jeg gerne vil i nakken, det jeg ikke kan se, og så justerer jeg derefter. Men det kan være, at det kan hjælpe dig at få sat nogle flere spejle op. Det skal du finde ud af, hvad der kan hjælpe dig til succes. Jeg har lige startet med at gøre mit hår vådt, fordi jeg synes, det gør det lidt nemmere at få system i, hvor langt jeg er kommet, og hvor langt jeg er nået, og hvor meget jeg mangler. Du kan også klippe i tørt hår. Du skal igen finde ud af, hvad der virker for dig. Jeg bruger en kam. Den er typisk med i klippersættet. Hvis ikke den er, så anskaf dig en kam. Jeg starter fortil med at tage ca. 1,5-2 cm af, og så bevæger jeg mig stille og roligt igennem håret. Undervejs der flytter jeg min hånd rundt, så jeg får fanget håret på forskellige vinkler. Så jeg hele tiden sørger for, at jeg arbejder i samme retning med at sørge for, at det er længst fortil og gradvist bliver kortere og kortere om til nakken. Når vi tager fat og holder fingrene ned mod nakken, så er det meget nemmere at fornemme, at der er vinkel på, hvis du også ønsker, at dit hår det er længst fortil og kortere og kortere bagtil. Og så arbejder jeg ellers stille og roligt igennem. Nu er jeg kommet til nakken, og det er jo der, hvor det kan blive ret besværligt, fordi du ikke rigtig kan se, hvad det er, du laver. Og her kan det måske hjælpe dig med nogle ekstra spejle, men jeg tager det altså på føling. Jeg har klippet mig selv i mange år og har en ret god fornemmelse af, hvad der er, der skal klippes af, og hvordan jeg lige kommer igennem nakken, uden at kunne se løbende. Men jeg tjekker dog undervejs med et spejl, for lige at se, at jeg er på rette kurs og har fået det hele med. Godt, nu er vi kommet dertil, hvor vi skal i gang med trimningen af siderne. Og her vil jeg vise dig, hvordan jeg bruger en trimmer. Der kan sikkert også være mange andre måder at gøre det på, men jeg håber, du kan lade dig inspirere af, hvordan jeg gør det, og hvad jeg tænker, når jeg bruger trimmeren, så du ikke kommer galt afsted. Og husk nu at få fat i en trimmer, der ikke lige kan autojustere sig undervejs. Det er altså virkelig uheldigt at ende i den fejl. Når jeg starter med at trimme mit hår, så starter jeg med 12 mm afstand. Og det gør jeg, fordi det er den afstand, jeg ønsker cirka, der skal være heroppe i hårkanten. Og så skal det så gradvist blive kortere og kortere nedad og i nakken. Men det kan være, at du skal bruge en helt anden afstand, så det skal du være nysgerrig på selv. Og husk, det er bedre, at du sætter en på 19 eller 21 eller mere end det. Og så stille og roligt køre nedad, indtil du finder ud af, hvad afstand, der passer til dig.
Sørg i øvrigt for at tømme skæret for hår undervejs, for ellers så kan det faktisk godt være derfor, at den har meget svært ved at klippe igennem dit hår, og måske begynder at nappe. Det kan også være, fordi det er en billig trimmer, eller den er ved at være slidt op, hvis den napper dig. Det gør nas, så det er du ikke i tvivl om. Nu er vi kommet til nakken, og nu er det blevet tid til at kombinere spejl og trimmer for mit vedkommende. Det kan være, du gør det på en anden måde. Men på den måde, der kan jeg simpelthen følge med i, hvad det er, jeg laver, hvor langt jeg er kommet, og være sikker på, at jeg ikke gør en hel masse galt. Lige så vel som du i siderne kan bruge trimmeren til at rette op på eventuelle klippeujævnheder ved at holde lidt mere løst om trimmeren, så du ikke kører den helt ind langs hovedet, men bruger den lidt løst, så kan du gøre det samme i nakken. Og ja, det er ikke nemt at stå med spejl og trimmer og gøre det her, men med øvelse, der bliver det bedre. Har du nogle hvivler, ligesom jeg har, så handler det om at arbejde med dem, selvom de kan være skide irriterende. Det handler om at arbejde med dem og få det bedste ud af det. Så det er altså nogle gange, at man skal holde trimmeren lidt på en speciel måde og tage lidt hensyn til de her hvivler her, for at få det bedste resultat. Så bliver vi færdige med at trimme den øverste del med 12 mm, så nu er jeg skiftet til en anden afstand, 9 mm. Det kan være, at du skal bruge nogle andre afstande. Hellere tage en for stor afstand end en for lille afstand, da du ellers ikke har noget at rette op på. Jeg starter personligt ud med at holde 9 mm afstand ind til hovedet nede i bunden, og har så et løsere og løsere greb i takt med, at jeg kommer op i de 12 mm. På den måde, der sikrer jeg mig, at det korteste i bunden oplever gradvist længere og længere og længere op imod toppen af hovedet og den øverste klipning. Jeg bruger igen spejlet, når jeg skal i gang med nakken, for lige at holde øje med, hvad det er, jeg laver. Når jeg er færdig med at trimme med 9 mm i siderne og i nakken, så er jeg sådan set færdig med det grove arbejde. Og så sørger jeg for at ule håret godt igennem, så jeg får fjernet alt det løse hår, så jeg kan se, hvad resultat jeg har skabt indtil nu. Og der bruger jeg naturligvis også spejlet til lige at løbe igennem. Er det, som jeg vil have det? Er der nogle steder, hvor jeg skal have taget mere af? Er der nogle forbedringsområder, jeg skal huske til næste gang? Så jeg gradvist kan blive bedre og bedre og bedre til at skabe de resultater, jeg ønsker. Og i syvende og sidste ende, blive min egen bedste frisør. Godt så! Nu skal vi til detaljerne. Der skal klippes hår rundt om ørerne. Og ja, det er der ikke så meget at sige til. Lad være med at tage for meget. Næste detalje, det er hårgrænsen i nakken. Og det var jo her, jeg bruger min Gillette shaver, fordi den har et rigtig godt skær. Her bruger jeg selvfølgelig også spejlet for at se, hvad det er, jeg laver. Og du kan endda se min nak derinde nu. Nu er et spørgsmål, om jeg også kan se det. Og så tager jeg igen hårgrænsen. Lad være med at tage for meget, hellere at tage lidt af gangen. Sørg for at følge hårgrænsen hele vejen rundt, den hårgrænse, du gerne vil have. Tøm skæret for hår. Og skrab i igen. Når du er godt tilfreds med resultatet i hårgrænsen i nakken, så kan du jo lige tage siderne her, hvis der er noget, der skal trimmes der. En god ting, når du skal tage siderne, det er at finde ud af, hvordan din bakkenbart eller klipningen skæret er i forhold til dutten her på dit øre. Det er i hvert fald det, jeg bruger som målepunkt. Jeg ved ikke, om der er andre smarte teknikker. Men så bruger jeg den overkanten af min dut her. Det passer med der, hvor jeg skal skære. Så ved jeg nemlig, hvor jeg skal skære over i den anden side også. Snedigt. Så bliver jeg færdig med at klippe mit eget hår. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg vasker mit hår, og så sætter jeg mit hår med de produkter, jeg plejer at bruge til at sætte mit hår. På den måde, der kan jeg lige tjekke en ekstra gang, at resultatet det er, som jeg ønsker. Og er der nogle små ting, der skal justeres, ja, så kan jeg justere dem, mens der stadigvæk skal ryddes op. Og klippegrad, det er fremme. Tada, så blev jeg nyklippet og er rigtig godt tilfreds med den sommerklipning, vi to vi har lavet sammen i videoen her. Jeg håber, du er blevet inspireret og kan tage noget med herfra, og måske finde modet til at ture prøve at klippe dig selv. Der er i hvert fald rigtig mange penge at spare på den lange bane. I alt 156.000 af hvad jeg har sparet på de sidste 20 år ved at klippe mig selv. Jeg håber, du har lyst til at smide videoen et like og abonnere på YouTube-kanalen for mange flere tanker, tips og idéer til at leve bedre. Smid også gerne en kommentar, hvis du har en kommentar til den her video eller andre interessante emner, som du gerne vil have, jeg dykker ned i. Og til vi ses igen, så må du have det helt fantastisk. Hej!